Ove, først og fremmest tillykke med sejren her i herfølge over HB Køge. Hvad er det lige nøjagtigt, der er den der lille forskel, der gør, det er jer, der hiver de tre point i dag? Jamen, det er utroligt svært at svare på, fordi jeg synes jo egentlig, at det er ikke kun os. Det er jo mange hold i SAS-ligaen, der har været ude for de kampe, vi har været med HB Køge, hvor man kan sige bagefter, at det var utroligt tæt kampe, og HB Køge var fin med, alligevel taber de. Og det er et billede af vores tre opgør med HB Køge, fordi HB Køge har følt i alle tre kampe, at vi får point i dag, og så alligevel så har vi nart dem til sidst. Og den tro har vi selvfølgelig også med os i dag, og have det med i oplaget, at vi gjorde det to gange før, så vi kan jo selvfølgelig gøre det igen. Men hvad der er årsagen til, det kan jeg jo ikke svare på, fordi der skal man kende spillerne og selvfølgelig træne med dem, så jeg kan jo muligt give dig et svar på det. Altså set udefra sådan med lidt HB Køge-briller på, der virker det som, at I får den bedste start på opgøret, og så er HB Køge godt med, og så slutter I selvfølgelig bedst af igen. Jamen jeg synes egentlig, vi sætter rigtig godt på første leg, og der er flere af mine spillere, der egentlig klager over det mål, HB Køge får, fordi de siger, at Toftan mand med hånden, det kan vi selvfølgelig ikke se. Altså jeg refererer bare, hvad de siger, så. Men egentlig ud af ingenting kommer de foran 1-0, og vi skal køre op ad bakker, og spiller egentlig en god første leg, og skal egentlig bringe os foran 2-1 lige før pausen med den store chance, jeg mail for. Så sker der det i anden halvleg, at HB Køge har læst lidt den måde, vi grev kampen anden i dag, og de ændrer noget i taktisk, de presser os, så vi ikke kan få lov til at spille de bolde rundt, vi gjorde i første halvleg. Det er de selvfølgelig læst teksten på, og derfor bliver der meget duelspil i anden halvleg. Og så i takt med, at jeg satser mere og mere offensivt, sætter utrolig mange offensive typer ind, der mister vi selvfølgelig livtaget på midtbanen, men det var vi nødt til at gøre, fordi vi skulle få en mere pris af 3 point med herfra, hvis vi skulle aspirere til bronzen, så det var kalkuleret, at vi skulle satse alt, og at det kunne koste den anden vej også. Ja, I, som du selv lige kom ind på, aspirerer stadig til bronzen, hvorimod er det HB Køges skæbne, den er nærmest besejlet her i SAS-ligaen. Er det et hold, du kommer til at savne i SAS-ligaen? Ja, selvfølgelig er det den her, vi har fået 9 point mod dem. Ej, men jeg synes egentlig, man må sige, at HB Køge er ikke god nok, når de ikke har fået pointene, men hvis man kigger deres kampe, så er det jo stor potentiale i det hold, og de gør det godt, men man kan ikke være tilfreds, når man ikke får pointene. Det må man aldrig blive i den her verden, og det er selvfølgelig det, man skal måle på. Men jeg tror ikke, det er sidste gang, vi har set HB Køge i SAS-ligaen, hvis de kan holde fast i det mandskab her, fordi der er rigtig godt, det ved jeg, og det er også mange af mine trænerkolleger, der siger, og det er ikke bare noget, vi står og siger i høflighed, altså det er der, altså de er utrolig svære at spille mod, og kunne de lige lære at gå kampene færdige, så kunne de sagtens være med i SAS-ligaen.